Så. Ej, kom igen, Jens. Du vandt i hvert fald 1000 kroner. Giv ham en stor hånd. Amanda Madsen, hvor var du hørt med hen? Nej, det er kun for baglænden. Jeg var ikke kun drop i midten, eller hvad? Man dropper ikke så meget midten, gør man. Ja. Amanda, du har lige vundet 25.000 kroner. Hvad var din reaktion, da du så den der bold ryge? Det kan jeg faktisk ikke huske, for det var lidt vildt. Men da alle andre jublede, så jublede jeg også. Hvad skal du bruge 25.000 kroner på? En stor julegave til mig selv. Og ikke andre. Kun mig selv. Ved du hvad? Det synes jeg er bare på sin plads. Stort tillykke med det. Tak.